Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med en af de lækre nye overlocker. Det her, det er en Husqvarna Amber Air, og den findes også i en Pfaff Admire Air. Det er en ny type overlocker, som puster tråden igennem, og det er meget vigtigt at vedligeholde dem rigtigt. Så jeg skal vise jer, hvordan man smører maskinerne. Det olie, jeg bruger at smøre med, er sådan noget helt almindelig syrefri symaskineolie. Man kan bruge denne her fine flaske, men hvis man har adgang til at få fat i en kanyle, så er det altså rigtig godt at putte sin symaskineolie over, fordi det giver altså en nemmere tilgang med den lange kanyle her at få olien ind. Og den giver også bare lige det lille bløb, der er nødvendigt. Når vi skal smøre vores overlocker, så er der lidt flere steder at smøre på Amber og Admire modellerne. Det første sted er heroppe på toppen. Her skal vi simpelthen have en dråbe olie ned, og denne her kanyle kan komme godt langt ned, og jeg giver lige sådan en lille tryk, så der bare kommer dråbe af olie ned her. Så skal vi ind til griberne, og der skal vi smøre, og det typiske er, at det er de her bevægelige dele. Så det vil sige, at vi skal have lagt olie her, og denne her kører op og ned. Vi skal helt her ind i krogen på begge sider her og lægge en dråbe olie. Her skal vi passe på ikke at putte olie ind i de her luftkanaler, som vi bruger, når vi tråder. Der må altså ikke komme olie i nærheden af luftkanalerne. Lige så vel her og her er det forbudt at putte olie ned i, for det er altså de kanaler, der skubber tråden igennem. Her igennem, så ingen olie i nærheden af luftkanalerne. Og det sidste sted er hernede, helt hernede i bunden ved akslen, hvor der også kører to metaller op og ned af hinanden. Det var her ved griberne. Så har vi også muligheden for at åbne dækslet op her. Og der har vi et helt arsenal af steder, vi skal efter. Og I skal huske, der er en fin tegning i jeres bog, som med pile tydeligt viser, hvor det er, vi skal have smurt. Vi starter her. Lægger lige en dråbe olie her rundt. Og her. Så skal vi have fat i dem her. Og her. Så har vi et hul her. Her nedenunder er der en lille filtprik, som skal vædes godt med olien. Så den suger og den fordeler olien ind i maskinen. Og her skal vi også have fat. Så kommer vi omkring alle punkterne. Og smøringen, den skal man gøre cirka en gang om ugen, eller cirka når maskinen har kørt i 10 timer. Og så kører jeg uden tråd, og så i noget stof, fordi der kan godt være noget afkastet af olien, når den sådan bliver fordelt. Så simpelthen lige kør et par meter igennem. Hvis du vedligeholder din maskine med smøringsrunden her, så påvirker det både ydelsen i maskinen, men også helt sikkert lyden i maskinen. Så husk at være god ved din maskine, så gør den det godt for dig.